นี่ระเบิดมันแตกมันก็จะปึ้มใส่เฮามาก็คือเฮาเห็นอยู่ในรูปภาพนี้เกณฑ์เฮาขาดพุทธแขนขาดหรืออาจจะเสียชีวิตไปในเวลานั้นนะ Jeg står i en lille by i Laos, der hedder Nanyang. Her bag mig er to buddhistiske munke ved at undervise og oplyse et par hundrede skolebørn i alderen 10-13 om en ting, der virkelig præger Laos rigtig, rigtig meget, og det er ueksploderede bomber. Tilbage under Vietnamkrigen blev der kastet mere end 1 ton bomber per indbygger her i landet. Rigtig mange af dem eksploderede ikke. Flere millioner bomber ligger stadig ueksploderede og udgør hver dag en fare for både børn og voksne her i landet. Det er specielt vigtigt, at vi oplyser børn om den her fare her, så når de finder de her bomber, der ligger og kan potentielt slå dem ihjel eller lemlæste dem, at de så ikke gør noget farligt. De skal vide, hvad de kan gøre og hvad de ikke kan gøre. Grunden til, at det lige præcis er munke, vi bruger til den her opgave, er, at da Laos er et buddhistisk land, så er de her buddhistiske munke virkelig respekteret i de her små lokalsamfund, som det vi er i nu. Så når munkene de tager ud og taler, så bliver der virkelig lyttet.